Kom så. Så er vi klar, gutter. Okay. Ja! Ja! 1, 2, 3 nu. Det er jul hjemme ved mig, og jeg skal have flæskesteg, og min mor hun skal bage dig. Jul, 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 det er bare så cool. Og vi skal have masser dul for fisk og grønne skove. Fordi jul, jul, ja jul er det bedste vi kan love. Ja, det er så med sovs på Med sovs på til mig, til dig og også lige dig. og måske mig. Ja, ja, for Karl, han skal ud og skide i sin blæ. Nej, han skal spise med en ske juleaften. Juleaften Med sovs på med sovs på til mig. og til dig Ja, og måske også dig. og mig Og måske lige dig. og mig og mig og dig og mig og Og dig. mig. Det skal handle om juleaften. For vi tager den lige en sidste gang. Vi tager den lige en sidste gang. For det er vigtigt at man arbejder sammen når det er jul. Det er cool. Og mor, Fest og fugl mor hun har bare kartofler med sovs på med sovs på til mig. Til mig og dig. Med sovs på. med sovs på. En sidste gang, kom så alle sammen, kom nu. Med sovs på. Med sovs på. Til mig. Og dig Og måske også lige dig. og flæskesteg Til mig. til Mig mig. og mig. Ej. Du skal altså stoppe nu. Okay. Du skal altså stoppe nu. Hej hej.